Hey alle bodybuilder, det er mandag i dag, og jeg er lige antidoping og de skal teste mig, og som I ved er jeg helt ren. Jeg har lige haft nogle spørgsmål, hvor jeg stillede ham om, at man bliver testet positiv, hvis man tager Craze, for det er det eneste pre-workout, jeg tager. Jeg blev testet sidste år, hvor jeg var på No Explode, og det var selvfølgelig negativt, fordi der ikke var noget i No Explode, som er ulovligt i forbindelse med antidoping Danmark. Så nu har jeg manden her, og nu skal jeg bare pisse, og han kan få lige så mange liter, som han rent faktisk ønsker. Han siger, at det der indeholder i Craze, det burde ikke være positivt, hvis man træner i træningscentrene, kan det være? Ja. Så ikke hvad jeg ved af i hvert fald. Ja, de burde vide, hvad det er, de tester. Men nu prøver jeg at tisse i hvert fald, og så må vi se. Hvis det skulle vise sig, at Craze går ind og tester positivt, fordi der er der nogen, der har været med ham, der Mark Overgaard, eller hvad fuck han hedder, selvom han tager anaboliske steroider, og så har han bare givet Craze skylden. Men så kan jeg få en specifikation over, hvad det er præcis, der indeholder i den positive test, det skal være. Men nu går vi i gang med dopingkontrollen. Hvad? Naturligt. Ja.